Nu kører jeg. Hej og velkommen til Røgvenderrapporten. I dag, der har jeg ikke skjort på, og det har jeg ikke, fordi vi skal lave What's in my skjorte? Og det den her video går ud på, det er egentlig bare, at jeg viser til jer, hvad jeg har i mine skjortelommer. Og måske også siderne på min skjorte. Så jeg tænker bare, at vi vil gå i gang. Og til at starte med, så kan vi lige kigge her på ryggen. Fordi der har jeg nemlig sådan et stort print fra landslejren i 11. Fordi det var den første rigtige landslejr, hvor jeg var. Så herinde i inderlommen, inde i det her net, der har jeg altid lige sådan en buff. Fordi så kan man bruge den, hvis man skal have bind for øjnene, eller hvis man skal lave en bold eller et eller andet. I den her lomme, der har jeg alle mine Zip-Tacs siddende. Og så har jeg selvfølgelig også mit Røgvenderrapporten-mærke. Og sådan et mærke kan I derude også få, hvis I lige ser, hvordan man kan få det op på den her video her. Og så inde i den her lomme, der har jeg altid en sangbog. Og det er selvfølgelig den nyeste sangbog. Det er Marcelar 21. Og der er jo bare en masse gode sange i den. I kan lige tage, den her. Nej, det gør ikke. Så har jeg også lige en medalje liggende. Det er en anden plads. Så var der ikke mere i den lomme. Så kan vi kigge i den her lomme herovre. Så har vi sådan en æske her. Det er sådan en æske, der er rigtig smart for piger. Fordi det er sådan en, man lige kan have trusindlæg og sådan noget i. Til, hvis det har skulle ske nogle uheld, mens man er på lejr. Fordi det er mega nederen. Der er også mange andre, som også altid lige kan få brug for sådan et. Så det er, man er virkelig en lifesaver for alle piger fra ens kreds, hvis man lige har sådan en i lommen. Så drenge, køb også sådan en. Ej. Ja, så drenge derude, hvis I har sådan en, ikke, så er der mange piger, der kommer ind til jer. Det kan jeg love jer. Så har jeg den her. Mini One. Det er et mini multitool. Den ser bare sådan her ud. Lille og fin. Der er en tang. Der er til at klippe ståltråd. Så har vi sådan en lille fætter her. Og den dåseåbner. Og så har vi sådan en her. Jeg ved ikke, hvad halvdelen af tingene i den her er. Den pakker vi bare lige ud igen. Hvad har jeg mere herinde? Jeg har simpelthen en foldet ud kløbind. Fordi sådan en er jo altid rar at have. Hvis der lige er nogen langt væk, der skal kløs på ryggen. Så har jeg en slikkepind. Som er lidt halvsmeltet. Så her på ærmet, der er jo også en lomme. Lynlås nummer 3. Det glemte vi muligvis lidt i 10 facts. På skjorten er der 2 lynlåse. Hernede har jeg simpelthen min berømte papkasseåbner. Der står boksåbner på den. Kan du se det? Så kan vi kigge på nogle af mine mærker her. Og her der har jeg fra de forskellige kurser, jeg har været på. Der er fra MSE, som er Midtjyllands Efterskole. Det er ting, jeg vil blive kursus der. Der har jeg været 2 år. Jeg har egentlig også været 2 år på Kommeuddannelse Efterskole, hvor jeg har fået det her. Men det andet mærke, det kom simpelthen frem. Hej Martin. Hello. Vi laver en What's in my skjorte video. Ja, vi har da bare lige pause. Skal du stå der og kigge? Ja. Så har jeg sådan et mærke fra landslejren i 16. Med dronning Cordelia og kong. Jesus. Ja. Det her det er også fra landslejren i 2016. Og det her det er fra foretræningslejren til landslejren i 2016. Og jeg var gult rig. Også mig? Ja, fedt. Og så har jeg en hel masse mærker, og jeg kan også fortælle meget mere om mærker. Men det tror jeg bliver en anden gang. I kan lige få lov til at se mine 2 smileys til at slutte af på. De er meget søde. Men jeg tror egentlig bare, at det var det for den her video. Og så ses vi egentlig bare i vores næste video. I kan lige i mellemtiden gå ned og like den her video, hvis I synes, den var mega fed. Og så kan I skrive, hvad I har i jeres skjort ned i kommentarfeltet. Tryk på subscribe, tryk på klokken, så kommer der besked, når vi lægger nye videoer ud. Og ja, ellers så ses vi bare. Hej!